Så. Jeg skal nok ikke lige forvente, at jeg køber nogle Wii-kabler og begynder at optage med min HD-PVR. Så. Beklager. Men ja. Vi klarer os da udmærket. PC, PS3, PC med controller og alt det her. Jeg spiller faktisk, Counter-Strike lige nu med en controller. Er det ikke sindssygt? Du gør dig. Og der blev jeg rimelig meget snydt. Jeg tænkte nok, det var for nemt, at jeg bare kunne gå derind lige med sammen. Arr. Og det er cool sådan lige derovre i venstre side, at man lige kan se alt det der. Jeg tror sgu lige opdateret nogle små ting her, lige så her. Pretty cool jo. Det kan være, at jeg lige skal gå ind i options. Jeg ved ikke hvorfor, men lige siden jeg har fået en ny PC, så options, det er simpelthen bare blevet en... Det er bare blevet min elskovs redde, altså jeg går der bare ind og tjekker. Åh, hvad gælder om? Kan jeg ikke... Jo, vi tager bare den her. Hey, stop. Sådan, lead. Jeg kan ikke SSOHPKC-fangruppen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kan bruge den officielt, for den tror jeg ikke, der har sådan en forfærdelig lang navn. Great. Lige med mig nu. Craptastic! Du er god med nogle headshots der, hva'? Det kunne jeg bare lige regne med dig, hva'? Hvad gør vi så nu, lille du? Oh shit, son! Shit, son! What's gonna happen? Ja, vi vandt. The Rock sørgede for, at vi vandt. Det var godt. Nicely done. Selvom jeg havde dig, Doom, så... Synes, er der nogen af jer, der har set Doom-filmen? Det er da nok bare det arveste stykke pis nogensinde. Så den der first person shooter sekvens der til sidst, oh my good grief. Det er bare skrækkeligt. Fik jeg en der? Jeg tror jeg sgu, jeg fik chili pepper. Hov, wait lidt, vi er tabt før. Så glem det jeg sagde om The Rock, han var awesome. Han var på et andet hold. Fuck ham, han skød mig lige der. Det var fordi jeg snakkede dårligt om Doom filmen. I know it. I freaking know it. Det var fordi jeg snakkede dårligt om Doom filmen. Jeg sidder her og kommer til at snakke om Doom. God, jeg er rusten. Mere rusten end fucking en kæde på min cykel, mand. Kom så. Kom så. Han har bomben. Jeg kan have situation. Ja, hvis ham der han ikke er klar, så ved jeg sgu ikke, hvad han bliver. Ja, plant den bombe, mester. Skal du sgu nok få noget ud af. Ja, stadigvæk på AK-47, når jeg... Nej, jeg har sgu en P90. Jeg fik jo den der kælde der. Selvom jeg døde lige 2 millisekunder bagefter. Det var bare... Done and done. Jeg plejer da at have lidt succes herovre. Fuck. Dammit. Snart reload! Fuck af med dig! Jeg advarer dig. Sådan. Panic spraying right there. Jeg har en nade. Før dig. Kan jeg bruge den? Nej, vent, det får jeg først. Sorry. Får jeg først næste runde. Shit. God damn it. I'll get you. Somehow. Fik jeg lige klemt min fede røv ud af det vindue. Giv mig en sådan. Fed sæk kartofler! God damn it. Det er faktisk sjovt, hver gang jeg sådan snakker om et eller andet, og så bliver jeg grebet af stemningen, så hæver jeg min stemning pludselig. Det minder mig om en lærer, jeg havde på folkeskolen, hvor at, hver gang der var sådan larm i klassen, og vi snakkede, og han bare stod og kiggede og tænkte sådan, for pokker, jeg prøver undervis. Så han altid sige, okay, så er der med os, om der er det, baby! Ja. Det er ikke meningen, at jeg smadrer jeres headset. Jeg redigerer lyd efter det, bare roligt. Men det var i hvert fald... Sådan han var, det synes jeg, der var pretty cool, og fuck, kom der terrorister, goddammit. Så ja, det var udmærket. Det var den der samfundsfagslæren. Samfundsfag er en af mine yndlingsfag, så... What do you know? Sorry. What? Skifter vi allerede? Nå, men så tager jeg den her, så har jeg vist også optaget nok. Terroristhuset igen, hvis I husker den video. Jeg vil være terrorist. Nej, vent, jeg skulle være CC, så kunne jeg
få min dejlige pistol. Nå, han lige blot. Nå nej, det var bots. Okay, fair nok. Så går det nok. De ligger ved at savne. Jeg mener, at de er for hard. The hardest, eller hvad fanden det nu er. Goddammit, hvorfor begyndte du også bevæge dig? Fucking idiot. Det var bare warm-up, guys. Det er stadigvæk seriøst. Kom så. Kom så, boys. Boys and brunettes. Let's do this shit. Kan se det der hus der. Vi råber det. Vi råber det hus. Kom så. Endnu vil du. Endnu vil du. Kom så. Hvad fanden laver du der? Gennem der klædskab. God idé. Vi gør ligesom Brad Pitt i den der film. Det gik jo godt. Vi skudt lige i hovedet med et samme. Spoiler. Oh shit. Sådan er han døde på toilettet. Great. Se om jeg kan lave en filmreference der. What? What's happening? I died. That's what's happening. Christ, man. Ham kunne jeg godt have taget. Og det kunne jeg bare. Men det gør jeg ikke. Fordi jeg ringer. What? Siger de. Ja. Det er mit tastatur stadigvæk. Jeg har et højt tastatur, så selvom jeg prøver at være forsigtig, ikke til sådan, la, bare smadre mine ender ned på det, når jeg optager, så så er det rimelig stadigvæk højt. Det er det der klikkety-klacks, jeg snakker om. Forhåbentlig så kan I ikke, lægger I ikke så meget mærke til, medmindre jeg skriver en lille besked. Forhåbentlig er det ikke alt for forstyrrende. Fordi selv når jeg... Grunden til, at jeg går så meget op i det, er, når jeg ser videoer, som for det meste er gaming-videoer, fordi jeg synes, det er underholdende. Eller en eller anden viral video, hister. Men mest gaming-videoer, det er det, jeg sådan går efter. Så kan jeg godt lide, hvis der ikke er noget baggrundsstøj og noget, som ligesom forstyrrer. Fordi det skal bare helst være en eller anden stemme indover. Og så spillet. Så det er ligesom derfor. Goddammit Chili Pepper. I hate your music. Nej, ej, han er sort. Det er racistisk at sige. Der er en, der Mr. Trasko, så ved jeg, at han er dansker. Hey, what's up, Mr. Trasko? How you doing? How you doing? How you doing, motherfuck? Ej, Mulemas. Ja, det er rimelig drabeligt at komme ind i det der rum, må jeg sige. Blod over det hele, cirka 4-5 døde. What could possibly go wrong? Okay. Ham der har DK i sit navn, det minder mig bare om al den her snak, eller der har ikke været så meget snak om det, men jeg finder det bare overalt på YouTube, sådan, hvor jeg kommer til at tænke på, det er bare, hvorfor fanden skal det være en standard for os danskere at sætte dansk eller danish i videotitlen? Altså, for helvede. Nu ved jeg godt, at jeg måske bliver anklaget for at bruge engelske titler, men det er bare fordi, at jeg føler sådan, at danskere, de ikke nødvendigvis søger efter sådan God of War gennemspilning part 1. Nej, man søger sgu da efter Let's Play eller Walkthrough eller et eller andet, hvis man finder det, som jeg og så mange andre laver. Og så synes jeg også bare, det ser federe ud, det ser mere professionelt ud. Og alt det her med sæt dansk i sit titel, det er virkelig også svært, fordi jeg har det i mine tags. Jeg har det i mine tags, jeg ved godt, at YouTube er ændret, så man ikke kan se tagsene. Men fordi i YouTube skal jeg have lidt hjælp til at finde de rigtige søgeresultater, så har jeg det også i min beskrivelse. Det er ikke helt unormalt at have det, så I kan godt se, at jeg har altså dansk-danish i mine tags. Så hvorfor skulle jeg have det i min titel? Det virker bare åndssvagt. Det virker jo forstyrrende, altså. Danish. Counter-Strike Global Offensive Gameplay Part 27. Altså. Pisse lige meget. Jeg havde, tilbage til det der med de engelske titler, så før jeg begyndte, det var før jeg begyndte med mit, Hitman. Det var der, hvor jeg officielt sådan, jeg mente, at jeg startede med det, jeg gerne ville her på YouTube. Og alt andet, det var sådan indledning. Det er derfor, at mit jubilæum, det er den 28. juli. Og så før jeg startede med Hitman, der spilte jeg jo Amnesia til dem af, der har været med så længe. Og der kaldte jeg det vist sådan playthrough eller et eller andet, og så... fjerde del eller et eller andet, og det synes jeg bare var åndssvagt, fordi jeg synes at videoen skulle slutte med tallet til sidst, bare sådan part 4, part 5, ikke sådan femte, sjette del og så en eller anden titel eller sådan noget, hvad man nu gør.
Men ja, det er bare min mening, og det er garanteret pisse ligegyldigt for jer, men ja. Der er nogen, der brokker sig over, at jeg snakker kun om, hvad der sker i spillet. At jeg ikke lige sådan finder på et eller andet sjovt at sige, eller fortæller en eller anden historie om dengang. Jeg faldt om hos min dagplejemor og brækker armen på det bløde gulvtæppe nogensinde. Ja, jeg brækker armen, når jeg er sådan cirka 6-7 gammel. 6-7 år gammel. Nej, 6-7 år, så skulle det ikke dagplejere. 5 år gammel, så. 5 år gammel. Men ja, der er... hvad fanden skal jeg? Der er folk, der brokker sig over, at jeg ikke gør... jeg ikke snakker om, hvad der sker i spillet. Sådan, wow, sådan reagerer. Og der er folk, der brokker sig over, at jeg ikke snakker, at jeg kun snakker om spillet. Så. Det er selvfølgelig meningen, at sådan som jeg gerne vil opføre mig, eller hvad jeg gerne vil underholde jer med, det er sådan alt, stort set, når jeg optager. Jeg snakker om, hvad fanden der sker i spillet, hvilket nok er mest, når jeg spiller singleplayer-spil og laver et walkthrough. Fordi det her, der er jo, altså, der kan man nok ikke snakke om spillet sådan 100%, der kommer der nok sådan lidt off-topic, eller hvor man lige har en eller anden rant eller sådan noget.